Vi har skrevet ind på Facebook. Like, og vi laver en video, hvor vi skriver jer med gode ord. Og den første det er Sofia Leskov. Du er flink. Jeg kender dig ikke, men min storebror har været i klasse med. Ja. Du er sød. Pæn, flink, sjov at være sammen med. Christina, jeg elsker dig, mor. En god moster. Sjov at være sammen med. God mor. Sød, sjov. Jeg elsker dig. Jonas Borg Nielsen. Den kender du ikke. Det kan du være. Du er flink, sød. Sofie Olling. Du er sjov, flink, god til fodbold. Det er sjovt, altså. Jeg kunne skrive med dig, men ellers kan det være ikke så meget. Sanne. Kan du se? Nej. Hvad var det nu der? Okay. Jeg kan. Sanne, du er flink og god til at skrive en masse ting. God til at finde på nogle spørgsmål. Miley. Du kan fandme være irriterende, men du er også mega sød. Find Bill Grant og skriv det der inde. Skal du høre noget? Den er værd, Sigurd, det er flink. Den lille Sofie Rav. Sofie Rav har skrevet. Ej, de sød nok, tror jeg. Sofie, du er flink, sød, sjov. Nå, jeg ved ikke. Eller jo, jeg ved godt, hvem du er. Du går i Josses klasse. Lukas Olling. Hvorfor du er en sige med ham? Fanden, jeg kender ham ikke selv mig. Det gør jeg heller ikke. Hvad er det egentlig? Vi siger bare, du er flink. Bye bye.